Hvis du har en opstilling, hvor tallene i flere kolonner eller rækker skal beregnes på samme måde, kan du nøjes med kun at lave formlen én gang. Du kopierer en formel således. Klik i den celle, der indeholder den formel, du skal kopiere. Peg på nederste hjørne af cellen. Hold venstre musetast nede og træk hen over de celler, som formlen skal kopieres til. Formlen er nu kopieret, og resultatet vises i de aktuelle celler.